Solen bringer liv, lys og glæde til os alle. Og netop derfor stråler solen midt i Dansommers logo. Med mere end 30 års erfaring i udlejning af kvalitetsferieboliger i Danmark og resten af Skandinavien, kan Dansommer gøre en stor forskel for din næste ferie. Velkommen til Dansommer. Dansommer tilbyder villaer og ferieboliger i Danmark af høj kvalitet. Dansommer var den første til at introducere indendørs poolhuse i Skandinavien, og vi har derfor stor erfaring inden for luksushuse, alle placeret ved kyststrækningerne. Som en af de få tilbyder Dansommer også mondæne villaer og herregårde på landet. Derudover har Dansommer stort fokus på det globale miljø og arbejder aktivt for at minimere husenes energiforbrug i samarbejde med ejerne. Lad Dansommer bringe mere solskin ind i dit liv. Planlæg en skøn romantisk tur, bare jer to. Eller planlæg en ferie for hele familien. Eller vælg det perfekte sted til jeres bryllup. Eller find det helt rigtige sted til firmaarrangementet. Dansommer bringer mere sol ind i dit liv. Dansommer minder dig om, hvilken forskel liv, lys og glæde gør.